så til håndbold i Aarhus Håndbold. Jeg er sponsor i Aarhus Håndbold, fordi jeg vil være en del af Danmarks bedste håndboldhold. Skal vi smile eller være alvorlige? Ja, vi må godt smile. Aarhus Håndbold er en fantastisk håndboldklub. Jeg tænker... Okay. Bare nu, eller? Ja. Okay. Vi er sponsor i Aarhus Håndbold, fordi vi er en lille virksomhed, der gerne vil være en del af et stort netværk i Aarhus. Sparekassen Kronjylland ønsker at være en stærk samarbejdspartner sammen med Aarhus Håndbold. Så jeg starter bare med fordi vi gerne vil skabe værdi og relationer. Og fordi vi gerne vil være eksponeret i Aarhus. Og så synes jeg, at vi har nogle rigtig dygtige spillere. Derfor kommer jeg herude i klubben. Og så skal det heller ikke med en god håndboldkamp. Fordi det giver os eksponering som den stærkeste lokalradio i Aarhus. Vi får øget vores netværk ved at være her i Aarhus Håndbold. Jeg er sponsor i Aarhus Håndbold, fordi håndbold er sjovt, og drengene spiller godt. Og så har jeg personlige ambitioner om at få nogle personlige relationer, og så er jeg det hele taget ret vild med håndbold. Fordi jeg gerne vil øge mit samarbejde og samhandle med de øvrige sponsorer. Også en svær sætning, du har valgt. Nej, det synes jeg. Så er jeg sikker på, at jeg kommer til at lave en hel masse god forretning.